skal bare rykke fremad. Du er tanken, Emil. Fordi jeg har en våben, eller hvad? Ja. Du er tanken, Emil. Nogen skal lyse for mig. Jeg kan høre noget løbe rundt. Yep. Det ligner der en dør her. Fuck, jeg blev bange. Jamen det er det der, fordi det er random. Jeg hører noget. Giv mig skovlen. Hvordan skifter jeg til den? Sådan der. Emil døde i Tam- det mindste. Ting, hvad snakker jeg om? Hvor er den henne? Det lyder som om, at den er bag os. Emil, hold lige øje med trappen. Det er sådan en, man skal kigge på. Den er bag jer, Det er en stor edderkop. Den er her på trapperne, Det var ikke ned at komme før. Slå den. Jeg slår den. Slå den her. Au! Au! Nu dør alle sammen. Der er skov. Jeg løb lige forbi. Der er skov. Kom og se, hvad man sælger. Okay. Tag powercorn med. Og de solgte det første. Fordi der ikke kunne ikke være mere. Så det var over på den over, der ligger du, og så spammer du bare klokken. Fordi hvis du ikke trykker nok, så gider de ikke fucking tjekke. Ja, det er fucking irriterende. Du skal spamme sådan absurd meget. Bare bliv ved, han er kun åbnet. Hvor er det tarveligt. Ej, der ligger et flashlight her. What the fuck? Hvad? Hvad ligger der for? Det kan faktisk godt være, at vi skal bruge spraycans til at sådan vise, hvor vi har været. Ja, det har jeg gjort hernede. Ja, det kan jeg se. Jeg løber ind, så. Jeg vil gerne med. Ja. Jeg mener, jeg skov, du er alene. Nå, fuck. Pisse. De er også træt. Der er lige lootet her. Marco! Polo. Marco! Polo. Marco! Hvor er du henne? Polo. Marco! Du er på den side væk! Jeg kan mærke din varme følelse. Du er i Vestberlin, jeg er Østberlin. Pussy. En af dem dør, og jeg kan mærke, det bliver ybe. Nu! Nå nej, Jakob. Jakob. Jeg så Jakob, det der. Nu kan de samle begge Hallo? ting. Nu kan de samle begge Der er et monster, jeg prøver mig ud, væk mig ud. Der var et monster. Jonas er i panik. Ret fucking meget lyder det som. Det er sjovt at se det her. Hvad gjorde vi af Jacob? Jeg kiggede lige på skov. Hvad gjorde vi af Jakob? Emil! Emil, vi må spise dig! Emil, jeg så lige det der! Alle er bare Okay, sindssygt bare hen over den. Nej. Det er fucking sjovt at se Jonas. Og skov! Jeg kan ikke noget loot. Der var ting inden for døren, vi skal have med. Prøv at se, hvor meget blod det er, at du er efter. Var der nogen, der hørte mig skrige? Fuck, jeg skriger. Okay, jeg fik en ting, og der står et monster lige på den side af døren. I skal ikke gå ind, jeg siger det bare. De kan ikke gå nogen steder. Det er sjovt der. Du døde med det samme, mand. Han passer bare overhovedet. Det var en sort mand, Jeg der kommer prøvede at to bagfra. retreat. Vi skal igen den vej. Det er enten Ybe eller Skov, tror jeg. Hvor er der Ybe? Jeg ved ikke. Hvor er der Ybe? Oh shit. Jeg fik ikke fucking der, hvad det var, men jeg skal ikke derind igen. Jeg ved ikke se det. Hvorfor er døren? Dang, du flygtede hurtigt. Du så ikke engang noget, gjorde du? Jeg så et eller andet bevæge sig foran mig. Hvorfor slukkede alle sådan derhen? Jeg ved det ikke. Ja, fuck dem. Hvorfor gjorde du ondt i maven? Fordi bare fordi du flashbangede dig selv?
Idiot. Flyv! Hold ham ude! Han står jo derude, altså. Vil du ind? Vil du ind? Vil du ind? Gør det nogen forskel, om jeg ender derude? Det finder vi ud af. Jeg er inden for din idiot. Fuck! Jeg er ikke sikker. Ja, han er ikke så hurtigt, skal du tænke på. Det var kun også 3. Sustained the most injuries. Der står så ikke, at det var fordi han kastede en flashbang på sig selv. Nej, men der står most profitable, Jonas, okay? Stop. Det er så fortjent. Det er så fortjent, det der. Han prøvede at dræbe mig. Ja, han prøvede at dræbe mange af os. Farvel. Fuck, Pelle. Løb. Det var mig, der var et monster udenfor. Farvel. Ah. Hyper, du skal sprænge den Skov, bombe han er nu. ved at dø, prøv at se. Hyper. Nej. Nej, han klarer den. Ikke den vej, Skov. Jeg hørte ham bare skrige. Jeg er den værste Han til at bevæger sig være ikke så meget professionel. længere. Og der er en der er en til. lige ved siden af, der er i live. Jonas, stop. Joel, var det dig, der åbnede døren? Oh my god! Den åbner selv efter en tid, Jonas. Skov, der mangler. Jeg har våget. I don't wanna die! Monkey. Please, hold højre klik ned alle Jonas, hold sammen. højre klik ned. Ja, gang. Tak. Jeg snakker jeg stadig. Den er som om I kan høre mig. Så snakker jeg walkie-talkie. Hvem fanden man escape Please, med ikke den lad mig dø. sandwall? Fuck, kun Emil tilbage. Fuck you know. I know. Der er ting bag dig til højre, du kan samle op. Men jeg kan høre en lille bil, der griner. Jeg kan høre en lille... Fuck det. Han sagde, han kan høre en lille krig. Jeg tror, det er problemet, du... Hvordan overlevede vi det? Jeg har nakket ned kop. Jeg er sådan Åh, ned, der har vi det. Ej, Yppe. Jakob, han faldt ned ved trappen, han skulle ikke engang hoppe, og han faldt fucking ned og døde. Jakob. Oh fuck. Jakob. Luk mig ind, fuckers. Åbn. Tak. Ja. Jonas og... nej, drenge. Flyv! Hello! Hvorfor døde du, Jørgen? Bierne fløj ind i skibet, jeg satte skibet til at flyve uden dem. Nej, jeg fløj. Dude, jeg kan ikke... Det er fucking... Jeg hader det at spille. Det er mig, hvor meget... Hvad er det til? Shit, jeg finder Fuck's ikke. sake! Ja, det er gigantiske røvhul! Jeg døde, mens jeg trækker håndtaget, okay? Missing! Hvem gik uden mig? Jeg gik ud os alle! Fanden gik du lige en kæmpe spasser? Hvad laver du? Nå, vi har 1 dag til at lave alt det profil, vi lige mistede. Hvad laver du? Jesus Christ, Frederik, hvad laver du? Så der, jeg troede alle var døde. Så Hvorfor kigger du ikke på kameraet? Fordi Det var fordi, der var han var selv død. Lad mig snakke, for helvede. Der kom bier ind, Jakob. Og jeg troede alle var døde, for det fortalte Emil mig. At Jakob er død, og Jonas er død, og Syba er død. Og så siger okay, fuck det, vi skal bare afsted, inden der er et bierne dræber os alle sammen. Jeg gik lige forbi dig. Jeg sagde, Jonas og Bak var død. Jeg var lige gået forbi dig, Frederik. Jeg var lige gået forbi dig. Hvad snakker du om, du troede jeg var død? Jeg var lige Så vi er gået altså forbi meningen, at dig. han er bare en idiot, ikke? Jo, jeg havde lige gået forbi dig. Det var lidt uheldigt, det kan jeg godt se. Jod, og kom du ikke også tilbage uden loot, Jod? Nej, jeg havde loot.
Han står sådan syg! Hvorfor slog du mig lige? Hvad? Nå, jeg troede, det var en mimik. Ja, shut the fuck up. Vi spiller ikke engang med Mimic, dumbass. Nå, der tabte vi, drenge. Der mistede vi 20%. Hvem var den idiot? Hvem var den idiot? Der er no way, vi taber på det der. Hovsa. Jeg vidste ikke lige helt, hvordan den hatch fungerede, kan jeg godt mærke. Du er så smart. Du er så smart. Hvis du går ind i rummet med edderkom, så burde du kunne snakke med ham uden radio. Hans, du er verdens heldigste fucking person. Den kigger på os. Jeg så den dernede igen i gang. Helt den gang, den kigger på os. Den holder øje med os. Den stalker os. Åh, det er uhyggeligt. Nice. Den sten er der igen. Hvad er den? Den står bare og stalker os. Åh nej. Åh nej. Åh, der er en pige bag os! Red mig. Kom den ikke lige løbende efter os? Nej, der står de. Nej! Ej, jeg er nødt til at have stamina. Åh nej. Hvad er det, der siger sådan?